Det er fucking ulækker. Ja. Du går først. Du går først, eller? Ja. Der er fucking våben. Ja. Der kan I sgu da ikke slå med venstre. A few inches later. Kan se? Hallo, det er klammer det her. Må se. Er det en indgang? Prøv at kigge, jeg kan ikke se. Eller jeg er ikke der er paraplyer og alt muligt, der er folk, der bor der. Det er den her vej. Jeg er ikke et, der er paraplyer på. De bor der. Eller, okay, hvis du går ind, eller hvis vi kralder på taget. Det var det, jeg tænkte. Jeg går først. Okay, jeg holder øje med det her lort. Nej, dude. Jeg tror ikke, det er et loft. Jeg tror, det er sådan en hul. Hvis der er nogen inde i huset, ikke? Ja. Så skal vi altså kravle op på taget. Nå ja. Det er god. Så skal vi slå dem, når de prøver at komme efter os. Rigtig god. Er du klar? Ja. Okay, du skal tage frem med din kølle. Okay. Det er min kølle, det her. Ja, det er rigtigt. Dude, den der dør, den er åben. Den der dør lige der. Du, de der skilte her. Hallo? Vi er altså kun børn. Fuck bier. Hallo, vi skal derned. Ja, det var godt. Helsingør. Dude, den der dør er åben. Se lige der. Kom. Sådan der. Jeg skulle filme det her bullshit, okay? Hey, fuck det der, dude. Vi ved ikke, hvad der er der. Okay, dude. Åbner du? Åbn langsomt og roligt, så det ser dramatisk ud. Dramatisk musik. Det er fint. Ja, det er creepy lige der. Ej, det er det boost. Dude. Hvad er det? Du har en bank på. Hvad er det? Center. Der er bare ikke stil ud af de her kigklapper, som bare ikke kan... De der sprøjter der. Hvad? Nej, de der sprøjter der. Jeg tror ikke, de virker, men ja. Dude. Er det en vogn der? Vent, så skal jeg lige herude, så vi kan få et sindssygt billede. Yo.